Velkommen til serien med inspiration fra salmernes bog. Jeg er Dr. Poul Petersen, og vi begynder naturligt nok med salme 1. Men jeg vil henvise til den lidt længere introduktion til hele salmernes bog, som også er lagt på nettet. Salme 1 er en visdomssalme. Salmebogen i Bibelen begynder med visdom, og den slutter med lovsang. Visdommen kommer til udtryk ved den salmeprisning, som indleder det i den nye danske oversættelse, lyder det sådan: lykkelig den. Og så kommer den, som er lykkelig, beskrivelse derefter. En salmeprisning, hvad er det? Det er et udtryk for en anbefaling af en bestemt holdning eller en levemåde, som Gud vil velsigne. Salmerne indeholder en lang række salmeprisninger. Udover lige denne salme begynder også en del andre salmer med lykkelig eller salig er den, for eksempel salme 32, 41, 112 osv. Der er en del af den. Fra det nye testamente kender vi jo saligprisningerne fra Jesu bjergprædiken, som også beskriver det gode liv, som Gud anerkender og anbefaler. Og i sammenhængen i Jesu gengivelse beskriver de egenskaberne hos dem, der tilhører Guds rige. Himmeriget er deres. I salme 1 i salmernes bog, så er beskrivelsen følgende: lykkelig den, som ikke vandrer efter ugudeliges råd, ikke står på synderes vej eller sidder i spotteres slag. Og hermed angiver jeg en oversættelse, som adskiller sig fra den nye danske fra 92, men svarer til den, vi havde i den tidligere. Desværre, efter mit skøn, så har oversætterne af den nye danske bibel simpelthen ikke forstået den trappetrinsparallel, som udsagnsordene, verberne i vers 1 angiver. Det er nemlig først det hebraiske halak, dernæst, som betyder at gå, at vandre, dernæst amat, at stå eller standse op, og endelig yashab, at sidde. Så særligt den, som ikke først lytter til og vandrer efter ugudeliges råd, dernæst standser op på deres vej eller sidder i spotteres slag. Hvis det lykkes dig et eller andet sted at finde den udgave af salmernes bog, som det danske bibel så oversættelse, det danske bibelselskab udgav i forbindelse med arbejde med en ny oversættelse, så vil I her kunne finde den samme måde at oversætte det på. Desværre fulgte man den ikke. Men bortset fra det, hvis I finder den, så har I salmernes bog i et bind, og det kan være hyggeligt og godt at gå rundt med. Salme 1 er en visdomssalme. Det er også en glimrende anledning til ligesom at lære en lille smule elementært om hebraisk poesi, og specielt om det, der hedder parallelisme. I det materiale, som I vil kunne finde også med lidt yderligere kommentar til salmen, der er det lidt tydeligere forklaret. Her havde vi, hvad jeg vil kalde en trappetrinsparallel. Den fortsætter så med en antitetisk eller en modsat parallel, men, altså lykkelig den, som ikke gør de her ting, men som står der, har sin glæde ved Herrens lov og grunder på hans lov dag og nat. Så det er to sætninger, der står parallelt, men som helhed er de i modsætning til det foregående. Lykkelig den, der ikke gør sådan eller er sådan, men er sådan. Og hvordan er han så? Har sin glæde ved Herrens lov. Ordet for lov er Torah. Men det er værd at sige, at Torah opfatter vi samtidig i snæver betydning, som love i betydningen regler eller bud, senere som en teknisk betegnelse for de fem mosebøger. Men Torah betyder Guds åbenbaring i den forstand, det Gud har instrueret om, det han har undervist om, hans undervisning. Lykkelig den, der er glad for at høre på Guds undervisning. Og så står der grunder på hans lov dag og nat. Dag og nat betyder hele tiden. Grunder på er fra et lille ord, hagar, som er en slags lydord. Vi kan oversætte det med mumle, men baggrunden er den, at man på den tid og indtil ikke så
længe siden, når man læste højt, det vil sige, det vi kender som at læse indenad, var ikke almindeligt, så man sad og mumlede stille, mens man læste teksten. Og derfra afledtes den betydning, at man grunder over den. Man læser højt for sig selv med en lille mumlen, og så tænker man over betydningen. Så følger i salmen to sammenligninger. Simili kaldes det med et fint litterært udtryk. Først fortælles der, hvad den troende eller den retfærdige er ligesom. Så fortælles der, hvad den ugudelige er ligesom. Det er lidt vendt om. Først er der en karakteristik, så er der, hvordan den skæbnen er for den, der er sådan. Så er der skæbnen for den ugudelige, og så er der en karakteristik. Lad os lytte til det. Han er som et træ, der er plantet ved bækken, som bærer frugt til rette tid, og hvis bladet ikke visner. Alt, hvad han gør, lykkes for ham. Men sådan er det ikke for de ugudelige. De er som avner, der blæses bort af vinden. I selve sammenligningen er det også noget, der antyder, at sådan vil det gå. Salmen afsluttes med to modsætninger. Hvordan de ugudelige har det, hvordan synderne får det. Derfor står de ugudelige ikke fast ved dommen. Syndere ikke i retfærdiges forsamling. Herren kender de retfærdiges vej, men de ugudeliges vej går til grunde. Og så kan du jo reflektere for dig selv. Vil en beskrivelse af mit liv og mine valg reflektere vers 1 eller vers 2 i salmen? Er jeg tilbøjelig til at følge råd fra mennesker, der ikke tror på Gud? Eller til og med trives i selskab med mennesker, der er ugudelige og spotter den kristne tro? Eller har jeg en oprigtig glæde ved at grunde på Guds lov og hans åbenbaring? Gør det ikke mig glad og lykkelig, når jeg har muligheden for at forstå Guds ord bedre? Salmen slår tonen an for salmebogens øvrige indhold. Guds lov, såvel som visdom, spiller en stor rolle. Den længste salme, den læste kapitel i Bibelen, salme 119, er en typisk visdomssalme. Samtidig rejser salmen naturligvis nogle spørgsmål, som for eksempel, går det nu virkelig altid det gode godt, og det ugudelige dårligt? Det synes denne salme jo at give udtryk for. Men der skal man huske, at i salmebogens sammenhæng kan vi se, at salmisten er ikke naiv. Der gives et meget nuanceret billede af spørgsmålet om livets retfærdighed og uretfærdighed. Læs salme 73 eller 88. Så salme 1 skal ikke læses alene, men i sammenhæng med hele den bibelske salmebog og hele Bibelen. Men den er en opfordring, som indleder lovprisningen af Gud med en opfordring til at leve med visdom og glæde sig over Guds åbenbaring og hans ord. Tak fordi I lyttede med. Jeg håber, at I vil blive inspireret af vores fælles studium af de bibelske salmer i dette første kvartal af 2024.